Hej alle mennesker, det her bliver en hurtig video, fordi ellers kan det ikke blive lagt op, desværre. Nu vil jeg vise jer trylletricks med piger, man selvfølgelig kan tage ud, og så skal man pusse næse i det. Nu vil jeg trylle det her væk, og det siger 3 og 2 og 1, og nu er det bare væk. Helt fuldstændig væk. Men jeg vil jo selvfølgelig, som det skal, trylles frem igen. Jeg har noget i mine hænder. Jeg har ikke noget i mine hænder. Okay. Det var sgu bare papir, du. Lige det jeg pusser næse i. Og det er selvfølgelig, der er ikke noget snot i. Det har jeg nemlig lige tryllet væk. Ja. Og ja, det var egentlig bare det. Men nu vil jeg lige hurtigt spille noget for jer, for dagens adledning. Nu skal I høre. My love, jeg stod op klokken 11 i dag, og jeg håber I laver en sang om mig. Yeah. Og det var egentlig bare det for i dag.